som Lars Fældskov, han altså meget tæt med nogle knap. Han har godt fat i en knap på 5. pladsen, har godt fat i John Geertsen på 4. pladsen. Det er henholdsvis den sorte knap. Det er den tætteste kamp, der er lige som det er så. Han vil starte meget tæt op på John Geertsen, og ingen tvivl om, at han kan få lidt hjælp med at få flyttet mod. Det er en godt. Der får selvfølgelig Bjørn Hansson, skulle jeg til at sige. Det var altså Mads Gerdum. Sagen, og det er sådan, at problemer de fortsætter lidt her, hvor Nikolaj Hansen har måttet overlade pladsen til Jørgen Hansson i den mørke start nu er indhente hinanden. Det er ikke så lang tid, det forspring, der er allerede kørt ud. Ned i rækken altså sådan en skøn blanding af biler med, uden tætte, med og uden skærme. Med de fineste i niveau, altså Jørgen Smålands C. Og det er tilnavnet Monza. Tilnavnet Monza. Og så kigger lidt nøjere på den mørke okseblodsrøde